Oh, in the air, float. Nej, det er ret svært. Hvad er K der? K det er bare en lille kort i konstant. Okay. Hvis det bare generelt med matematisk er K og C, så er det bare et andet ord for konstant. Neonlysene skær, står jeg her, ligesom du er et barn af natten. En silhuet persifærer, så står vi her, ligesom vi er de børn af natten. Gaderne stormer vi frem, i byen igen, igen. Den her skal også. Men jeg forstår ikke rigtigt, laver vi også det der med toast? Så skal Camille altså komme. Det var planen. Men laver Camille. Det har hun købt den til. Hun bliver nødt til at vågne. Du var med ud og købe den. Du vækker hende. Jeg sparker hende vågen, så snart den bliver 9. Den her skal også være klog. Har du ikke en eltone? Nej, jeg har nogle kugle til mig fra, som du ved. Så Camille, fortæl hvad den laver. Jamen jeg ved det jo ikke helt, vi fandt aldrig ud af, hvad den hed, men det er super. Står lige pandekærne, Jørgen? Ja, okay. Der Wow! var ikke så meget luft på. Nej, hvem er Sofela? Nej, du var ikke. Ej, undskyld, jeg blev nødt til at tro, at jeg rammer dig. Det er fint. Så længe du ikke gør det. Er det varmt? Godmorgen til hele bondegården. Godmorgen til den lille ko. Flot!